Trofaste seere af Motor TV vil vide, at vi tidligere har fulgt elever og lærere fra Aarhus Tech gennem konstruktionen af markræsbiler. Og nu er dagen så kommet, hvor løbet skal stå. Først bliver der kørt tidtagning på en lille bane for at bestemme startpositionerne. Herefter blev kørende briefet i pitten, og så blev racet skudt i gang af løbsleder Gert Saxe. Have a safe race. Have fun. Løbet bød på masser af action i form af spændende overhalinger og også nogle små uheld. Heldigvis var folkene bag Action Zone i Tørring en professionel flok, der på fornem vis håndterede de mange løbsflag. Forud for løbet havde lærerteamet pralet med, at de ville lægge sidelæns gennem hele løbet, og man må sige, at deres forventninger blev delvis indfriet, om end nok ikke helt på den måde, som de havde håbet på. Vi har jo et fortøj monteret i bagenden af vores bil, og som det ser ud lige nu, så den ene af de styrearme, som sidder på sådan et fortøj, den er knækket, så ikke selve armen, men fastgørelsen til hjulophængen, oprejlen. Så lige nu der er vi i fuld gang med at se, om vi kan få skaffet et svejseapparat i en fart. Tror I, I får bilen ud at køre igen? Ja, vi arbejder stadigvæk på det, så det håber jeg helt sikkert. Eller er I begyndt at tænke i baner med kolde øl eller hvad? Nej, det er blevet nævnt, men det vi har ikke givet op endnu. Hvem er det, der ikke kan finde ud af at køre den bil ordentligt? Jamen, det var Dan, der sad i den, da det skete. Og det har vi jo drøftet tidligere i et tidligere interview. Så det fortsætter og fortsætter og fortsætter. Sådan er det desværre, men vi kan sgu godt lide Dan, så han skal selvfølgelig med på bilen og ødelægge lortet. Jeg må have kørt for stærkt. Ej, vi ramte nogle ujævnheder derude. Den er ved at være ujævn banen. Og så er der sådan en sporkugle, der ja, den gav sgu op. Ja. Jamen, de andre, de kører jo også i ujævnheder derude. Jamen, de kører langsomt. Det er jo... Hvad skulle du så have gjort? Kørte endnu hurtigere, så jeg bare kun havde rørt toppene. Det var nok der, det gik galt. Men det er fandme skægt. Der har været en del straf her i dag. Det har der absolut. Folk ja. De har måske ikke været helt så opmærksomme på flagposterne, som de egentlig burde have været. De er simpelthen så optaget at køre race. Ja, fuldstændig. De er jo helt op at køre alle sammen, når de sidder i den der bil. Ikke? Så det er jo forståeligt nok. Ja. Men så skal de altså lige ind og holde lidt. Ja. Det var da vanskeligt at have en erfaren kvinde ud og køre i stedet for. Det kunne godt ske. Der havde overblikket. Ja, lige præcis. Ja. Og kan multitaske. Ja, lige præcis. Der er rent faktisk også kigger rundt på banen, når hun kører. Stedet for bare at kigge lige frem. Altså, men jo, der har været en del straf. Efter løbet var der tid til et lille gruppefoto, mens lærerne forberedte maden. Og heller ikke i år kom lærerne på sejrskamlen. Derimod gik sejren til hold nummer 6, der godt vidste, hvordan det skulle fejres.